Jeg hedder Lisbeth Ryelund, og jeg har været psykoterapeut siden år 2000. Det jeg laver til daglig, det er, at jeg tilbyder individuel terapi for både unge og voksne. Jeg tilbyder parterapi, og derudover så har jeg forskellige typer af konsulentopgaver og supervisionsopgaver og kursusdage. Det, der er til fælles i alt, hvad jeg laver, det er, at det handler om relationer. Det kan være en relation til sig selv, eller relation til ens partner, eller til familie, eller til venner, eller til kollegaer, eller til ledelse. Så alt, hvad jeg laver, der er omdrejningspunktet oftest noget med relationer. Vi trives, hvis vi har rigtig gode relationer omkring os. Nærende relationer, trygge relationer. Vi trives, hvis vi har en god kontakt til os selv. Og når kontakten til os selv ligesom forsvinder, eller når der kommer konfliktfyldte relationer ind i vores liv, hvor vi bliver såret eller kommer til at såre andre, så trives vi ikke helt så godt, og hverdagen kan blive lidt sværere at være i. Det gælder både i mit privatliv, og det gælder også i vores arbejdsliv. Derfor er relationsarbejdet enormt vigtigt at have fokus på, både på hjemmefronten og også på arbejde. I individuel terapi, der tilpasser jeg min måde at arbejde på, afhængig af, hvem det er, der kommer ind ad døren, og hvad behovet er, hvad udfordringerne er, men arbejder ud fra en del forskellige terapeutiske tilgange. I parterapi, der har jeg fokus på det par, der kommer ind ad døren. Den kontakt, eller måske mangel på kontakt, de har til hinanden. Og mit fokus er at hjælpe dem til at få reetableret den kontakt, der som regel altid har været på et tidspunkt, men som måske er forsvundet. Og hjælpe parret til at finde tilbage til kontakt og det, vi sådan kalder den følelsesmæssige intimitet. Og som supervisor og i mange af mine konsulentopgaver, der handler det som sagt også tit om relationer. Det kan være supervisionen og have fokus på medarbejderens kontakt til borgeren, eller beboeren, eller brugerne, eller klienten, patienten, hvad vi nu kalder det. De pårørende. Og det kan også handle om relationen, der er på arbejdspladsen mellem medarbejdere, eller mellem medarbejderledelse, eller i ledelsen. Og der laver jeg både medarbejdersupervision i grupper og individuelt, og jeg arbejder også med ledelsessupervision.